Mads, der er to konkurrencer i en, kan man sige. Jeg synes, vi venter. Altså, jeg er helt nervøs. Kan vi komme i gang, eller hvad? Jo, jo. Der er to konkurrencer i en. No. Du skal slå Nicolas 1 minut og 15. Ja, men vi skal også slå ham her fyren. Han blinker ikke i 54 sekunder. Når klippet er færdigt, skal du bare holde den. Så kigger du bare, og du kigger over i kameraet der, hvor der står, det var natholdet, der er kamera der. Og jeg kigger det andet kamera. Er du klar? Først så kigger jeg derned. Nej, først kigger du bare ind i kameraet der. Okay. Til venstre. Jeg er klar. Det, okay, modtaget. 3. Ah, okay, nu er jeg fucked. Du skal tænde ned. Og nu er jeg fucked. Det er meget urytmisk at tælle ned på den måde. Der må gerne være en lille rytme også. Vi siger det bare ikke 3-2-1, men 3-2-1 nu, ikke? Ja. Aftale? Ja. Skal du blinke af? Kom nu. Jamen så blink dig af for helvede! Jeg gør sådan her nu. Nu gør jeg sådan her. Okay, du har lukket øjnene, og så åbner du. Det er det stedet arrogant. 1 minut og 15 skal vi slå. Og du må ikke blinke dig. Okay. 3-2-1 nu! Men meget usædvanligt, ej, så er det... Okay. Jeg kan det godt tage igen. Ja, okay, det tager vi her. Det er det færre nok. Det er færre nok. Det er færre nok. Færre nok, man har to skud, ikke? Egentlig ikke, men nu... Det er tre darte. Når man spiller darte. Ja, som man gør. Det er jo også et godt spil. Vi er så klar. Vi er så klar. Darte er hønseskede. Ikke mere pjatten. 3-2-1 nu. Men meget usædvanligt, så er baglandet i Dansk Folkeparti også begyndt at røre på sig. Vi kunne fortælle i 22-hederne i går aftes, at der nu er, at ud af de 30 lokalformænd, vi har talt med i Syd- og Sønderjylland, der er der cirka en fjerdedel af dem, der siger, at ansvaret det falder tilbage på Kristian Thulesen Dahl, den her sag, at han har været så meget viden om det her, at han også må påtage sig en del af skylden. Og samtidig har vores kollegaer i Danmarks Radio, de har også talt med baglandet i Dansk Folkeparti, hvor der altså også er flere, der nu mener, at alle relevante dokumenter skal lægges frem i denne her sag. Det er ret usædvanligt i et parti som Dansk Folkeparti, hvor der er så meget topstyring. Mellemtid. Det er ikke jeg i hverdag, at vi ser, at der kan ikke være folk fra børnene offentligt. 40 sekunder. Ja, nej, ikke tilbage. Du skal slå 1.15, når vi er på 47. Der er noget mere rørende parti, end der plejer det. Nu er den stramme. Ikke mere om Dansk Folkeparti. Du skal slå. Jeg sidder lige her. Du skal ikke snakke den vej. Nej. Vi bliver ved med at køre. Du har 20 sekunder for at kunne slå Nicolas Bro. Og han blinkede. Jeg kan ikke holde øje. Jeg har ikke blinket. Jeg har ikke blinket. Jeg er ikke enig. Men er det ikke mig, der skulle slå rekorden? Hvorfor var du med i den konkurrence? Nej, det gør jeg. Så må jeg selvfølgelig gerne blinke. Det var fandme sagde vi ikke det noget tidligere. Men du har 10 sekunder nu for at nå den. Du skal holde den 10 sekunder mere. Du har slået Nicolas Bro. Nu, bliv ved med at holde den. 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 Så er vi på 10. 1.23, 1.24, 1.25, 1.26, 1.27. Men vi kan egentlig godt fortsætte en interview, uden ja, at jeg blinker. Ja, det var blinkkonkurrencen. Vi lader tiden køre, ja, vi lader det køre, og så holder Mads til resten af programmet. Så svarer jeg helt roligt, ja, på alting. Lige præcis. Var det sjovt at spille med? Ja, det var skægt. Også fordi, jo længere du holder den, jo mere du syger på din højde. Prøv lige at kigge på dig selv. Ej, en psyko. Jeg vil godt lige vise dig et klip til sidst. Hvad skal vi lege? Ja. Der er rigtig mange... Er det ikke lillebror og Ingrid? Der var Ingrid, psyko-Ingrids, eller psyko-lillebrors øjne. Men spørg hurtigt. Nå, men Mads, så den gang med jagten, ja, det må også have været svært. Ja. Men så lavede du jo også... Du laver den samme, som Nicolas gør. Du fugter øjnene. Eller øjnene fugter sig selv, som man siger. Jeg ved ikke helt, hvad jeg gør. Du er på en hvad? 2 minutter og 30 er du nu. Sådan! Mads, ja, perfekt. 3 kopper hjemme til Mads Mikkelsen.